Her foran mig har jeg 4 forskellige ribprøver. Og jeg har slået op og lukket af med 4 forskellige metoder. Og hele den her video her, den er skarp, fordi jeg i et Instagram-opslag skrev, at den italienske aflukning og det italienske opslag var godt til meget, men det var ikke det mest elastiske opslag. Og det var der nogen, der var enige i, og der var nogen, der var uenige. Og derfor så har jeg lavet den her video med de her forskellige opslag og aflukninger. Den første her, jeg lige vil vise, det er helt almindelig krydsopslag hernede. Og en helt almindelig lænkeaflukning. Lænkeaflukningen er ikke super elastisk. Den næste, jeg har her, det er krydsopslag til rib. Og en lænkeaflukning, som maskerne viser. Stadig ikke super. Og så har jeg gammelt norsk opslag. Sådan der. Og elastisk aflukning. Sådan der. Og her til sidst, der har jeg min italienske opslag. Det kan give så langt. Og min italienske aflukning. Nu vil jeg fortælle lidt mere i dybden om de her 4 her. Og hvorfor at jeg oftest foretrækker det gamle norske opslag og den elastiske aflukning, når det kommer til sokker, vel og mærket. Fordi hver sin aflukning til hver sin tid. De 2 første her, dem ligger jeg lige lidt til siden. Og så er det jo de 2 her op imod hinanden. Den italienske aflukning og det italienske opslag. Vi har det italienske opslag hernede. Og aflukningen heroppe, se, den har ikke engang lagt sig ind endnu. Hvorimod er ribopslaget og aflukningen her. Aflukningen er ikke, altså den har lidt samme fejl som det italienske opslag. Det er, at den kommer ikke rigtig helt på plads igen. Men hvorimod, at det gamle norske opslag, prøv lige at se her. Og når jeg slipper, så trækker det sig ind igen. Og det er det, jeg mener med elastisk, fordi der er elastik i. Hvorimod her, selvom det kan give sig meget, så er det som om, at det ikke rigtig har lyst til at komme ind på plads. Og det samme er så gældende for aflukningen, fordi det er jo 2 sider af samme sag næsten. Og her, der har den elastiske aflukning, den er længere tid om at trække sig sammen, men den trækker sig dog trods alt sammen. Nu vil jeg lige tage de her 4 opslag her, så tager vi lige et målebånd frem. Fordi det er også sjovt at se sådan der. Så lad os se her. Vi starter med den traditionelle her. Helt almindelig krydsopslag. Den har vi her. Og hvis vi tager fra 4'eren, vi lægger den her på 2 cm. Vi lægger dem alle sammen på 2 cm. Og så trækker vi ud. Og jeg kan se, den kan jeg trække ud sådan til 11,5, næsten 12 cm. Vi starter med opslagene, så tager vi aflukningerne bagefter. Så har jeg krydsopslag til rib. Altså det, hvor man laver et vrangopslag og et retopslag på skift. Den kan jeg trække ud til stort set det samme. Det er klart, fordi det er samme type opslag. Så har jeg mit gamle norske her. Fordi det kan også være noget af det, der er vigtigt for dig. Det kan jeg trække ud til 13,5, næsten 14. Den italienske, den tror jeg næsten, jeg kan trække længere. Nej, det kan jeg ikke. Den kan jeg trække ud til lige knap 12. Sådan der. Det var opslagene. Så tager vi dem igen her. Men med aflukninger. Helt almindelig lænkeaflukning kan jeg trække ud til 10. Og det er jo fra 2 af, for 2 cm. Og lugaser, maskerne viser, kan jeg så også kun trække ud til 10. Og så har jeg min strækbare aflukning her. Den kan jeg trække ud til, nu skal jeg lige kunne se her, lige knap 13. Ikke helt, men lige knap. Og min italienske aflukning her, den kan jeg trække ud til 12,5.
at se lige her. Altså, den kommer bare ikke ind på plads igen. Den bliver ligesom ved med at være sådan lidt en deform. Og den her, den er længere tid om at trække sig ind, men den trækker sig sådan lidt ind igen. Man er længere tid om sig, og det er altså en elastisk aflukning. Hvorimod det gamle norske opslag her, og det er derfor, jeg elsker disse strømper fra skaftet og ned. Prøv nu at se her, altså, jeg kan trække det i en uendelighed, og det kommer bare ind på plads igen. Når jeg lukker af til strømper, så kan jeg så godt lide at lave en kombination af den elastiske aflukning, fordi den kommer ikke rigtig ind på plads igen. Altså ikke 100%, så jeg kan godt lide at lave en kombination af den, og så at lukke af, som maskerne viser. Så kan jeg finde på at lave 3-4 masker af den her, og så en, som maskerne viser. 3-4 af dem her igen, og en, som maskerne viser, afhængig af, hvor meget jeg ligesom har brug for, at den skal ikke flane så meget. Men altså, den italienske her kan vi jo godt blive enige om, når vi ser på den sådan her, at den flaner. Og jeg har lavet den med opsætning. Jeg har 2 pins opsætning på dem begge to. Altså, hvor jeg har 2 pinde, hvor jeg strikker retmasken og løfter vrangmasken løs af med garnet holdt foran arbejdet, ligesom man gør for at få runding på. Men nu skal du se her. Jeg har faktisk et par strømper her, hvor jeg slet ikke har opsætning på. Prøv så lige at se her. Altså, så flaner den jo fuldstændig i sig selv her. Og det er, hvad hedder det, opslaget her, hvor jeg ikke har lavet nogen opsætning. Jeg har bare gået i gang med at strikke med det samme. Sådan der ser den ud. For mig, der gør det her så ikke lige helt så meget, fordi når den så kommer på, og den er spændt ud ribben, personen, der skal have sokkerne, har prøvet den på, så er det fint nok, så det er okay. Og det er jo også noget, man skal vurdere undervejs. Men hvis jeg for eksempel skulle have denne her kant her et eller andet sted, så vil jeg altid prøve den rigtig godt af på en prøve, for det er også afhængigt af, hvad for noget garn man strikker i. Det her, det er 100% uldgarn. Det andet, det var en blanding af uld og silke. Så gør dig selv den tjeneste på din strikkeprøve og prøv aflukningen af. Hvilken en af de her 4 aflukninger her, tænker du, at du skal prøve næste gang? Og er de 4 opslag? Nu tager vi dem lige her igen. Så herover helt almindelig krydsopslag og lænkeaflukning. Det er den, vi kender. Her, der har jeg slået op til krydsopslag til rib. Så altså en ret og en vrang. I kan se her forskellen på de to her. Her der er det som om, der ligger sådan en streg hen. Hvorimod her, så ligner det faktisk en rib. Den er jo ikke, det er ikke et usynligt ribopslag, men det er et ribopslag. Og aflukningen her, selvom de er lige... Jeg vil faktisk sige, at den her den flaner en lille smule mere end den her nede. Og den her, det den så gør, fordi jeg lukker af, så maskerne viser, det er, at den ligger sig op på. Og denne her nede, den elastiske, den ligger sig også op på. Den flaner en lille smule. Gammel norsk hernede, den giver sig jo rigtig godt. Og så er der det italienske, som jeg synes er smukt. Og hvis det nu passer med ribben, at ribben er spændt ud her, og det bare passer, så ser det jo smukt ud. Men hvis nu ribben den strammer, og så det flaner sådan lidt her, så synes jeg ikke, at det er det smukkeste. Og misforstå mig ikke, jeg elsker italienske opslag aflukninger. Jeg synes også bare, at vi skal være opmærksom på, at den har nogle svagheder.